Hej og velkommen til den store dyre quiz. Haha, vi har første gæst med ind i studiet. I dag der har vi simpelthen Rasmus Brohave med. God dag, ja. Mine damer og herrer. Og hvad er det her, Rasmus? Hvad er det? Det her, det er den store dyrequiz. Og det er første afsnit, det her. Det kommer til at være en serie, hvor jeg inviterer folk med. Og så skal de bare svare på alt om dyr. Og vi har sjove spørgsmål, udfordringer. Og jeg er jo god til dyr. Jamen det er jo derfor, jeg inviterer Rasmus med, fordi han ved alt om dyr. Yes! Der er en grund til, at den hedder Den Store Dyrequiz. Hvad er grunden? Det er fordi, jeg hedder Dyrlund! Ah, ja. Ja. Men hedder du ikke dyr? Nej, dyr. Så hedder det vel Dyrquiz. Som I kan se, så er vi rigtig smykket. Ej, en flod. En flodhest. Hvorfor har du valgt en flodhest lige til mig? Det er Rasmus, der lige... Der hvad? Der spiser tit fastfood, så jeg tænkte... Jeg er ikke... Tyk. Jeg skal være klar. Er du god til dyr? Jeg er rigtig god til dyr. Okay. Jeg er jo et menneske, der sådan set ved alt, hvad der lige skal vides om dyr. Men Rasmus, det vi simpelthen starter med, det er, at vi starter med dyreviden. Dyreviden. Ha, ha. La, la, la. Jeg spørger dig simpelthen om spørgsmål, og så skal du svare. Okay. Hvor lang er en mus gennemsnitlig, Rasmus? Jeg bliver jo selv kaldt bromus. Jeg sidder lige og prøver at måle. Bromus? 7-8 cm. Det er forkert. Den er 8-9 cm, Rasmus. Nej, så har jeg rigtigt. Fordi jeg sagde 7-8, og svaret var 8. Jeg sagde cirka. Der er et point. Ja. Første point til mig. Hvor gammel bliver en hund gennemsnitlig? Oh, Rasmus, det ved du, altså ved du noget om hunden? Ja. Hvor mange hunde har jeg? Altså, du har jo et par stykker. Det vil sige to. Ja, to. Ja, godt. Bella og Coco. Begge er piger. Det er altså, virkelig, det er Rasmus dyreekspert. Man kan virkelig høre, Rasmus ved meget om dyr. Det gør jeg, det kan du høre. En hængst, det er en hanhest. Og en hoppe, det er en... Ja! Spørgsmålet, du sniger dig væk. Hvor gammel bliver en hund? 14 år. Ej, 12 år. 13 år gennemsnit. Ej! Ja, det er mig, der ved noget om dyr, og Rasmus, han er sådan et... Du har bare googlet det der. Ja. Lad os lige få en hyggelig dyresnak. Hvad er dit forhold til dyr? Jeg har jo et dejligt forhold. Men altså, Rasmus, vi skal huske jo, at man skal være god mod dyr. Man skal være god mod og dyr. Og det skal I derude også være. Og det er jo også det, jeg er jo blevet frivillig, hedder det. Frivillig. Vi er altså noget dyrevelfærd. Som passer på hunden. Du passer på hunden i din fritid? Ja, eller jeg er i hvert fald med... Jeg kan ikke tåle dem, så jeg er ikke så tæt på dem. Rasmus, han kan fandme noget med dyr, mand. Jeg vil uddanne mig som biolog. Biolog? Biolog. Men Rasmus? Ja. Videre. Dyreviden. Godt. Sig lige igen. Hvor meget skider en elefant om dagen? Kilo. 25 kilo om dagen. Jeg er fandme tæt på, Rasmus. Det er 20. Kilo. What? Jeg er tæt på. Altså, nu kan I bare høre fun fact. En elefant skider 20 kilo lort om dagen. Hvor meget skider du om dagen, Rasmus? Det er ikke lyst til at svare på. Nu støder vi ind i problemet igen. De er blevet lidt mindre. Globale opvarmning. Førhen der var de en halv meter større på rygsøjlen, så skider de mindre. Det er ligesom derfor, jeg bliver i tvivl. Okay, Rasmus kan ikke gøre for det. Men hvad synes du stadig om baggrunden? Jeg forstår bare, hvorfor du vælger sådan en til mig. Det er simpelthen i dag, hvor vi har Rasmus med. Ja! Yeah! Nå, så har jeg jo... 1,5 point. Ja, okay. Og det I simpelthen ikke ved derude, det er, at hvis Rasmus han simpelthen får over 8 point, så kan han vinde en præmie. Er der præmier? Der er præmier, mand. Den store dyrequiz. Haha, yes. Ja, for så. Ja, okay. Nu er vi simpelthen videre i Dyrlunds dyrequiz. Haha, dyr. Jeg vil simpelthen bede dig om at lukke øjnene. Lukke øjnene? Jeg gør lige sådan her. Vi skal til smagsrunden. Nej, det mener du ikke. Jeg sagde, jeg ikke gad at spise noget. Da jeg var til dyreundervisning, der skulle jeg ikke smage på den slags. Rasmus, nu når du siger, at du er dyrekender, så er du nødt til at kunne smage. Hvad er det for noget dyremad? Men du skal huske, der er en masse ting, jeg ikke kan tåle. Oh, ja, det er lige meget dyr. Vi starter med sten her. Må jeg røre den først? Jo. Er du okay? Rasmus? Hvad gætter du på, det var? Dyremad. Dyremad? Alt af det her dyr... Nå, du skal ikke... Alt det her, det er dyremad. Jeg tror, det var zebrafoder. Det var simpelthen hundemad. Albert. Hvad? Zebra og hunden, de spiser det sammen. Ej, det gør jeg, Rasmus. Lyder godt. Må jeg holde det? Ej, det må du faktisk ikke sikkert give dig nu. Kan du sige wuff? Det er kødben. Tag den i munden og sige wuff. Ej, jeg gider ikke. Jeg kunne ikke sige. Du skal være med i det her dyreprogram. Er du nødt til lige at sige... Albert, jeg har det der... Hvad fanden er det hvide der er på? Lidt hygge. Ej, det er simpelthen fuglelækkert. Så gør jeg det. Ej, hvor smager den klam, mand! Det er det, jeg siger. Okay, men skal vi sige wuff sammen? Kom. Wuff. Rally? Ja? Der fik du simpelthen smagt, og smagte ikke lækkert. Det smager simpelthen fantastisk. Vi skal huske at behandle vores dyr, som vi selv vil behandles. Så det er også vigtigt, at vi ligesom smager på den her mad. Dyrene skal have lækker mad, ikke? Dyrene skal have det godt. Dyrene skal have det fabelagtigt. Fabelagtigt. Kender du nogen fabeldyr? Nej, det er lige meget Rasmus. Det er lige meget Rasmus. Nå. Gør det?
Okay. Så Rasmus stilling, den står simpelthen 2,5 point til dig. 2,5 point til mig. 2,5 point sådan til dig. Jeg skal lige huske at sige til folk, at de kan skrive ned i kommentaren, hvem de vil have med næste gang i mit dyreshow. Ja. Jeg synes, det er rart på mange måder. Det er rart på mange måder. Også fordi det er ligesom et fag, jeg forstår. Rasmus! Jeg skal lige lukke mig selv under armen. Ja. Nej, det er sgu dig, der lugter. Tror du ikke, det er hundemaden? Vi skal til det mest spændende ever. Get it! Dyr. Dyr, mand! Haha, vi skal gætte dyr! Ja, nej, det må ikke hygge. Jeg læser en beskrivelse op af dyr, ja. Og så skal du gætte, hvad det er for dyr. Og det er meget sjovt. Det er jo faktisk... Det er du god til. Det skrev jeg speciale i. Det er jo løgn, du laver YouTube-videoer, altså. Du har aldrig nogensinde... Jeg har jo stoppet med at lave... Jeg læser til biologen. Det var bare ikke det, det var ikke det, der var planen. Hold nu op. Planen var, at jeg har en YouTuber med, der... Han kan det med dyr, ham Rasmus. Jeg kan det med dyr. Ja, ja. Men lad lige være med at sige, at du er dyreekspert. Jeg er Rasmus, og jeg kommer fra Svendborg. Jeg siger ikke dyr. Jeg er Rasmus, jeg kommer fra Svendborg. Jeg læser til biolog. Og hold nu, Rasmus, hold, det er ikke det, der... Nå, jeg skider ikke sidde og lyve over forsøgerne. Er du klar? Ja. Et dyr, som sover på hovedet. Dovendyr? Nej. Det er noget mere. Det er mange dyr, der sover okay, på hovedet. Okay, den har to ben. Flagmus. Ja, for hey, ja! Så står det simpelthen 3,5 til Rasmus. Det er jo poter. Er du klar? Altså lav lige et eller andet. Der var lige ved at vælte, var? Ja, det var det. Løveattack, det der. Løveattack. Prøv lige at slappe af. Rasmus, slap fucking af, man. Rasmus, mand! Skål, Rasmus. Jeg gider skål med dig, fordi når du skåler, så gør du bare sådan her. Skål. Eller Rasmus, har du et yndlingsdyr egentlig? Mit yndlingsdyr, det er Albert. Fordi jeg er dyrlund. Du er dyr. Nej, det er dyr med hat. Dyr med hat. Den var ret dyr, den er. Ja, okay. Jo, det var faktisk mig, der valgte. Nå jo, det var sgu da dig, der var med at købe den, Rasmus. Ja. Hey, ja. Du sniger dig væk nu. Ja. Du sniger dig væk. Ja. Er du klar? Ja. Et dyr, som spiser rigtig meget hø. Kom nu, hvad er det? En hest? Ja. Fuck, hvor er jeg god. Et dyr, som lever under vand. Nej. En fisk? Ja. Du kan godt se, det er ret nemt, Rasmus. Et dyr, som har hest i sit navn. Søhest. Hold kæft, det er det, jeg siger. Jeg er dyreekspert. Jeg er ved at læse biolog. For helvede, mand. Den her, den tror jeg simpelthen ikke på, du kan. Et dyr, som kan koste mellem 0 og 1 million kroner. Vedløbshest. Nej, det er en hund. Du svarede forkert. Nej, du svarede lige sådan en hund, det er så sjovt. Ej, nej, den fik du ikke rigtigt. Ej. Det var en hund. Fair. Okay. Hvad står stillingen? 5. Ej, for mit hjerte banker hårdt. Det er simpelthen, fordi jeg sidder ved siden af dig. Jeg ved ikke, hvor mange point jeg har. La la la. Albert, han tror, jeg læser til biolog nu, og jeg er ikke stoppet på YouTube. Bare rolig. Han lugter lidt af sved. Men altså Rasmus, ja. Hvordan har det været at være med? Det har været pis fedt, og vi er ikke færdige. Ej, nej, vi er ikke færdige. Nej, vi har ikke 8 point endnu. Men... Albert, hvad så? Albert Dyrlund. Daniel Hoff. Hvad så? Rasmus Borhav. Ja. Tak for sidst. Kan du gætte, hvad vi laver? Ja, det er Alberts dyreprogram. Ja, ja. For satan, ja. Mand. Glimrende. Hoffe, hvad synes du om baggrunden? Er den ikke... Den har jeg ikke set. Nej, fri. Og hvorfor tror du, jeg har den med? Rasmus Borhav. Rasmus Borhav er vildt pæn. Så det synes jeg ikke giver mening. Jeg overfører mig til penge efter. Du skal ikke have mobile penge, men jeg skal bare have kontanter. Det kan jeg kontanter. Yes, tak til Daniel. Fortsæt det gode arbejde. Ja, men tak. Men dæmp jer lidt. Okay, vi skal dæmpe os. Tag den lidt ned. Hey, ikke sult på den der. No. Hej. Der er simpelthen en kategori tilbage. Ja. Vil du sige som en hest? Dyrelyd! Haha! Kan du gætte, hvad vi skal, Rasmus? Så skal du sige dyrelyd, så skal jeg gætte dem. Nej, jeg ramser et dyr op, og ja. Du skal sige den dyrelyd. Ja. Og hvis du ikke kan sige den, så er du ude. Altså, så er du død. Så er du ikke med i programmet mere. Og så er der ikke nogen gaver til dig og præmier. Så er det er faktisk... Det er alt afgørende, det her. Knald eller fald, det her. Det er knald eller fald. Og jamen, den kommer være, til at give dig 8 point, den her. Jeg er lige klar. Det lærte jeg engang. Hvordan? Man skal gøre sådan her. Men det er når man skal gå pige catwalk. Ja, Rasmus, ja. Er vi klar? Ja. 1, 2, 3, go. Hest! Søløv! Vent, jeg skal lige varme op. Ja, okay. Jeg har jo ikke ondt i halsen, så jeg kan jo ikke sige det for helvede. Jeg er jo en rask og sund person. Ja, det fik helt siddet på panden. Ja. Rasmus, du kan godt forstå, hvorfor jeg har taget flodhesten med, når du siger sådan nogle lyde der. Hold nu kæft. En hund! Wow! Ged! Mæh! Gris! Rotte! Jeg driller, fordi du er rotmus. Du snakker bare til dig selv, fordi du er rotmus. Min mor fortalte engang om, at hun havde hørt om en, der skulle slå en rotte ihjel, fordi han var en skadedyrsbekæmper. Okay. Sådan siger bare... Eller sådan... Skal vi lige lave den sammen med rotten? Jeg snakker så meget. Den sidste nu, og hvis du ikke kan den, så er du ude. Ja. Giraf. Du har ret! Den siger nemlig ikke noget, Rasmus! Ja! Yeah! Rasmus! Du har simpelthen rundet de 8 point. Rasmus. Jeg har en tabergave med til dig. Okay. Sådan ja. Ja. Så er der simpelthen taberpræmier til taberen. Yes. Og så tænker jeg, må jeg swoop dit ansigt? Nej. Rasmus. Jeg giver mig lige. Rasmus.
Hvad har jeg vundet? Ja. Du har jo vundet en helt ordinær præmie. Ja. Ja. La la la. Værsgo, Rasmus. En Dirk Passer-bog. Værsgo. En bog om Dirk Passer? Nej, vel. Du får den ikke, før du lige... Hvad var Dirk Passers yndlingsdyr? Hvad var det? Jeg har jo studeret, hvad hedder det, Dirk Passer på... Ja, pingvin. Det er rigtigt. Ja. Værsgo. Dirk Passer? Haha. Det må jeg nok sige. Er du glad, eller hvad? Prøv, det er en god præmie. Det er sat med en... Der er nogen, der kan gøre folk glade. Og med billeder og hvide fjernsyn her. Ja. Altså, nu skal vi lige sige... Den kan du gemme til togturen hjem. Ej, Rasmus. Ja. Har det ikke været hyggeligt at være med? Prøv, det har været så fedt. Udover at jeg skulle spise mad. Men ellers så... Det kunne du ikke lide. Men hofte kom jeg ikke huske. Jeg prøvede mig ikke om det. Okay, han var ikke... Men det har været sjovt at være med i den store dyrequiz. Hvis I godt kunne lide det her med dyr og synes, det var grinerne noget, smid et like. Så smid et like. Det var det, jeg vil sige. Ja. Eller han vil sige. Eller. Ja. Og så vil jeg opfordre alle andre derude til simpelthen at deltage i Albers dyrequiz. Og så heroppe i kort, enten han der eller også der, nu sidder vi sådan lidt forvirret. Ja. Hvor et eller andet sted. I stedet oppe i kortet. Det kommer der. Hov, spørgsmålet. Ho. Der står lige dyrespørgsmålet. Det skal I lige svare på. Ja. Og der klikker I bare. Der klikker I, så kan I svare. Og så kan du simpelthen være med i Albers dyreshow. Ja. Eller et dyrequiz eller. Så kan det være, at du kan være med næste gang. Og husk også, at I kan tjekke Rasmus' kanal, hvis det er det her. Ja, gør det i beskrivelsen. Ja. Men, Rasmus, du skal hjem nu. Men, nej, bare lige gå ud. Jeg bare lige gå ud. Tag bogen, så tag fucking den bog. Ja, bare gå med nu. Tak, fordi I gad at se med. Og det var simpelthen Alberts dyreshow. I må have det mega godt. Vi ses. Hey! Albert, de penge, den ene måde. Ja. Hvad har du? Jeg kører kontanter, ligesom du har. Jeg har bare her. Jeg skal lige have kontanter.